Jeg vil gerne bede jer om at forestille jer, at I står på en stor åben plads i byen. For eksempel på Odenplan eller på Sergels Torg, eller hvis I har en anden plads, I foretrækker at stå på, så må I gerne stå der. Er I der nu? Okay. Det er en helt almindelig dag, og der er en hel masse mennesker, der går frem og tilbage. Nu kigger I ned, og så ser I, at I står i en firkant. Et hvidt omrids af en firkant på 4 gange 4 meter. Det er, hvad The Square er på et helt fysisk plan. Man kan sige, at der er tale om en tom ramme, som står og venter på sit indhold. Lola sammenligner faktisk The Square med en fodgængerovergang. Og hvis I nu tænker på en fodgængerovergang, så er vi jo alle sammen klar over, at her er der en meget klar overenskomst om, at bilisterne passer på de gående. Præcis er der på samme måde en overenskomst om, at i The Square, der passer vi på hinanden. Der hjælper vi hinanden. Helt konkret kan man gå ind og stille sig i den her firkant og bede om hjælp, og dem, der kommer gående forbi, de er forpligtet til at give den. Jeg er sulten. Kan du hjælpe mig med et måltid mad? Kan du lære mig at svømme? Min far er lige død. Og jeg har ikke nogen at tale med om det, men det trænger jeg til. Vil du tale med mig en halv times tid? Nu står der måske nogle af jer og tænker, at det her, det lyder måske en lille smule naivt. Det lyder måske nærmest en lille smule utopisk. Jeg har desværre ikke nogen kontanter. Nej, jeg har ikke nogen kontanter. Jeg er ked af det. Jeg har ikke nogen kontanter. Hallo? Jeg boede på røv. Excuse me? Hi? Can you... Hey. I need your help. Can you help me, please? Can you please help me? Yes, you. Will you help me, please? Okay, can you please come with me? Please, come. I need help. Thank you. Just, wait here. My daughters are missing, so I'm gonna go look for them. If they come back here, please tell them that I will be right back. Just watch the bags. And my daughters, if they come, tell them I'll be here in 5 minutes. Okay. No problem. Thank you. Thanks.